Vi har jo alle en historie fra dengang, fra krigens tid i vores bagage, som lever og bor i os, og som vi fortæller videre til vores børn, som vi fik fortalt dem af vores forældre, og som bliver en del af os, og som igen og igen vækkes til live, når vi hører om krig andre steder i verden. Jeg er stadig værge for en uledsaget dreng fra Syrien, og derfra hører jeg den ene historie efter den anden, som minder om de rædsler fra dengang. Min farmor var fra Slesvig. Hun var altså tysk, eller hun var sydslesviger. Hun mødte min farfar, da hun var på højskole i Danmark. De bliver gift og levede lykkeligt på den fædrende gård i Midtjylland, indtil krigen bryder ud i 39. Hendes brødre, som også var slesviger, blev indkaldt, og en af dem flygtede fra militærtjeneste i Tyskland og levede under forskellige identiteter i Danmark i de 5 år krigen varede. Mine bedsteforældre skjulte ham med fare for at blive taget. De havde selv 4 mellemstore børn. Min farmor sov næsten aldrig og frygtede hver dag og nat, at tyskerne skulle komme og banke på og tage hele familien. I slutningen af krigen bliver hun alvorligt syg og dør lige efter krigens afslutning. Der var nogen, der stak familien, og det slog hende nok ud. Den historie har jeg fået fortalt mange gange. Og jeg forestillede mig det hele. Høloftet, hvor onkelen boede, og de mørke veje, og de kældre, han skjulte sig i, og så videre og så videre. Stikkerne, som råbte fra buskaget: "Vi ved godt, I har ham derinde", og min farmors afsindige bekymring. Så da jeg blev spurgt om at påtage mig rollen som Gudrun Fiel i filmen Hvidstengruppen, var jeg ikke et øjeblik i tvivl. For vi skal blive ved med at forstå og huske og fortælle historien videre, for det er den eneste måde, vi kan forsøge at bekæmpe det uvæsen, som krig er. Jeg var meget betænkelig i begyndelsen, om jeg overhovedet magtede opgaven, for det meste af det, jeg beskæftiger mig med, er jo fiktion. Men det her var en virkelig historie. Det var rigtige mennesker, der havde gået på denne her jord og blodet, havde flyttet i deres årer, og de har lidt, og de har stridt. Hvordan tegne et portræt, som kommer så tæt på som muligt? Det plagede mig. Men med ydmyghed og respekt, og give dem, hvad deres var. Det spekulerede jeg meget over, og tænkte, hvordan tager jeg hul på det? Jeg har læst mange breve fra min farmor fra den tid, og selvom jeg aldrig har mødt hende, synes jeg, at jeg kendte hende igennem de breve. Så jeg fik lov til at kigge i breve, som Gudrun Fiel havde skrevet til sine døtre, mens de var i tysk fangelejr. Og derigennem kom jeg tættere på en kvinde, jeg aldrig havde mødt, som jeg kom til at holde utrolig meget af. Og ved det kendskab fik jeg igennem mit arbejde med rollen, der indså jeg hendes styrke og hendes tro. Jeg fik en fornemmelse af et stærkt menneske. Aldrig skulle man efter krigen høre, at hun begræd eller fortrød den kamp, familien havde kæmpet. Til premieren på filmen, som blev afholdt i Randers, der fik jeg foræret en ring, som har tilhørt familien, som har tilhørt Gudrun Fiel, som hun fik af Marius, hendes ægtemand, og jeg passer på den, kan jeg godt fortælle jer, og jeg tager den aldrig af,
Jeg har haft den af en eneste gang, og det var ved den der dumme traktorulykke, jeg var ude for. Så nu bliver den på. Jeg er sikker på, at der bor mange gode kræfter i den ring. En dag vil jeg give den tilbage til pigerne her på Hvidsten Kro, fordi jeg er jo ikke rigtig i familie med dem, men det er nogle gange som om. Når jeg kigger på den ring, så tænker jeg, frygt ikke, tro kun, og det er til daglig glæde, at den sidder på min finger og stråler af styrke. Den dag i dag besøger jeg kroen og Gulle og Karl, som desværre ikke kunne være her i dag. Hver gang vejen falder forbi, så kigger jeg indenfor. Gulle er jo den lille baby i filmen. I dag er hun er ældre end 75, men jeg bliver ved at tro, hun er 75. Og hun var jo meget knyttet til sin bedstemor, Gudrun. Fordi hendes mor og lille søster bliver jo i første omgang dømt til døden, men de ender i koncentrationslejr i Tyskland og er lang tid væk fra kronen. Den 29. juni kl. 4 om morgenen bliver 8 mænd fra Hvidsten skudt i Ryvang. I løbet af formiddagen når budskabet hjem til egnen, og præsten i Spentrup og Gassum samler folk, og pastor H.P. Christensen holder en tale for de efterladte. Han siger blandt andet: æret skal deres minde være iblandt os, de der gav deres liv for vores frihed. Vi vil aldrig tåle, at der sættes en plet på det offer, de bragte. Så ofte hører man, de kunne bare have ladt være, eller hvad kan det nytte? Og I, deres kære, æret skal også I være, tapre danske hustruer, I der har lidt og ofret det bedste I havde, mænd og sønner. Midt i tidens hårde nød og vonde, vidner vore døde venner om, at der er liv i Danmarks gamle træ. Deres død er friske skud på Danmarks gamle stamme. Bange har vi været for vores nutid og for vores fremtid. Vi så jo rådenskaben brede sig. Var der håb, når Guds bud trådtes i støvet? Dansen gik omkring guldkalven som ingensinde før. Mest har vi tanke for at hytte vores eget skind. Endnu er kødets lyst det danske folks glubende begær. Nu er der altså nogen, der kunne dø for Danmark. Vi ved vel, at dermed er vort land ikke reddet. Men var der nogen, der kunne dø for deres fædreland, bør der være mange, der kan leve for det. I dagens epistel siger Paulus: ingen lever for sig selv, og ingen dør for sig selv. Men når vi lever, lever vi for Herren, og når vi dør, dør vi for Herren. Det er det, der har været vores ulykke, at vi ville helst leve for os selv. Der satte vi vores kraft til, hver gang vi betrådte selviskhedens vej. Jeg vil til sidst lade Marius egen afsked slutte talen i dag. Lad os tage hans ord med os. Han skriver: kære elskede Gudrun, Bitten, Tulle, Gerda, Rita, Otto og Stumpen. Nu har klokken slået 11 og snart 12, og vi skal væk herfra. Vor Herre kalder os hjem til sig, og vi får det alle godt hos ham, så godt som et menneske kan få. Vi er ved godt mod alle sammen, for vi ved, at vi går hjem til den evige hvile og fred i Herrens arme. Og når I alle kære derhjemme holder sammen om vores hjem og arbejder for det, der mødes vi engang i Herrens hus, hvor der er fred og ingen krig. Og indtil den tid må I stå sammen og arbejde for hjem og for Danmarks sag. Så den slægt, som skal bære vores slægtsnavn frem, kan sige: vore fædre faldt med ære for Danmark.
Husk, der er mange før os, der faldt. Alle har vi gjort, hvad vi kunne. Om det så kun er lidt, men vi skammer os ikke. Vi siger som blikker, lad vores oldtid blive ved det, for sig børn kan kendes ved. Og vi kan være vores børn bekendt, kære Gudrun. Der vil komme sorgfulde dage for dig, min elskede, med kamp og arbejde, men du må bære det i Herrens navn og stole på ham. Han har hjulpet mig i de sidste dage. Læg nu trygt din tillid til ham, og han vil hjælpe jer alle. Herren vil bevare jer, Herren vil lyse fred over jer, og Herren vil alle dage være med jer. I kære derhjemme. Amen i Herrens navn. Jeres far og din mand, Marius. Men du som styrter de stolte riger og løser fremme af bold og bånd, dig flyver hjertet